Velkommen til Lolland og Falsters lokal-tv. Her er TVM. Jeg synes, det er sjovt at aflive nogle myter, og der er rigtig mange, der har lært i skolen, at middelaldermad det var muggent, og man brugte dyrekrydderier til at skjule muggen mad og smag. Og vi starter op med TVM-nyhederne, hvor vi skal kigge tilbage på de sidste 14 dage, og der er sket rigtig meget på Lolland og Falster. Først skal vi besøge middelaldercentret, hvor man har holdt temauger. På Lolland Falster Airport ved Holeby har der været flyveopvisning i søndags. Og der blev fremvist meget andet end flyvemaskiner. I Nykøbing-revyen kunne man fejre både årets revyskuespiller og også afsløre, hvem der skulle have revyflisen. På Brandmuseet i Nykøbing har der været veteranrally i lørdags. I år har vi været 63 enheder, der har været til start. Og vi startede, at klokken var 10:30. En hajkutter, det er faktisk en gammel dansk fiskekutter. I løbet af sidste uge har der været hajkutter, festival og regatta i Nysted. Vi var forbi på en blæsende dag. Nu er sommersang på torvet i Nykøbing i fuld gang. Sidste mandag var det Kirsten Sigård, der gæstede byen. Jeg har været med både i 90 og 97 her på teateret. Jeg var en gang under Flemming Krøll og en gang under Kjeld og Hilda. Sydfalster har sin egen festival. Den hedder Vigman Festival. Og den foregik fredag og lørdag, men desværre med et begrænset antal publikummer. Altså, stemningen er god, jo. Ikke? Og det kører. Nu er der rock, der kører. Så, men altså, billetter kunne vi jo godt tænke os, der var solgt lidt flere af, ikke? Det er middelalderen bredt set. Altså, vi har for eksempel vores kampgruppe hernede. Det repræsenterer 1420'erne. I tre dage hen over weekenden var der middelaldermarked i Nysted. Og så er den nystiftede forening Revyens Venner for Nykøbing Falster Revyen klar med deres første arrangement. Vi går på, at vi laver et bankospil. Og det bankospil finder sted på søndag kl. 14. Overskuddet går både til revyen, men også til Stafet for Livet. I øjeblikket kører forestillingen Spillemand på en tagryg i Hyldalen i Maribo. Det er Nørregade Teateret, som havde premiere i torsdags, og de har været meget udfordret på grund af regnvejret. Høsten er nu også i gang på Lolland Falster, og de har også problemer med de store mængder regn. Efter nyhederne skal vi endnu en gang kigge tilbage til Maribo Jazz Festival 2021. Rigtig god fornøjelse. Det her er TVM-nyt med lokalnyt fra de sidste par uger her på Lolland Falster. Og vi starter på middelaldercentret, der nu har åbnet op igen efter nedlukning i forbindelse med coronaen. Og hen over sommeren har man haft forskellige temauger, og da TVM forleden var forbi, var temaet mad. Jamen det handler om, at vi gerne vil vise folk, hvor varieret man egentlig spiste i middelalderen, og hvor anderledes det også var i forhold til det, vi kender i dag. Men samtidig så er der nogle ting, man godt kan sådan lave røde tråde på op til nutiden. Jeg synes, det er sjovt at aflive nogle myter, og der er rigtig mange, der har lært i skolen, at middelaldermad det var muggent, og man brugte dyrekrydderier til at skjule muggen mad og smag. Og det er jo helt forkert, fordi dyre ting har du selvfølgelig ikke brugt til at skjule rådden mad. Så det er også sådan lidt for at fortælle folk, at man var ikke primitiv i middelalderen, man vidste udmærket, hvordan god mad skulle smage, og man havde et fantastisk køkken, faktisk. Nu kan I se, nu bliver alt det, der ikke er spist, det bliver lagt ned i en skål. Jeg kan allerede høre, at publikum er lidt klar over, at det her ikke sådan er helt i orden. Næste gang de inviterer, så kommer jeg ikke. Nej, det er jeg heller ikke sikker på. Søren, hvis du er, så vil være så venlig. Lotte, du er en del af det her middelaldermad. Kan du prøve at fortælle, hvad det er, I laver her i dag? Jamen, vi har serveret både, ja, som I har set på showet, så vi har selvfølgelig kødtærte. Det er noget af det fine. Det er ikke overdrevet fint, men det er fint alligevel. Det fineste, vi har serveret i dag, det er faktisk blanc manger, hedder det. Det hedder hvid spise faktisk på fransk. Og det er ris, sådan forløberen til vores risengrød faktisk, til den, vi spiser til jul.
Og det er kogt ris, der er kogt i en suppe, som det så fint hedder, helst en hønsesuppe. Og så er der noget hønsekød, det hvide hønsekød, fordi det skal være en hvid spise til sidst. Så putter man det der fine kød sammen med den her risengrød, og så strør man til sidst selvfølgelig kanelsukker på toppen. Det er jo klart. Så det er risengrød med kylling. Det smager faktisk godt. Det smager mest saltet, for der er meget salt i. Men det smager smager. Er I så nogle fattige børn, der ikke får noget at spise derhjemme? Nej, det vil jeg ikke sådan sige, vi er ikke rigtig fattige. Og hvor hører du til? Jeg hedder til over i Sudan. Jeg er ikke sådan helt rig, men jeg er heller ikke sådan helt fattig. Hvad er det bedste middelaldermad, I har smagt? Stikflæsk. Stikflæsk. I vores næste udsendelse på onsdag kl. 22 kan du se hele reportagen fra Middelaldercentret. Søndag den 8. august havde Lolland Falster Airport indbudt til åbent hus. Og TVM ankom fra luften til flyvepladsen. Sidste år blev der ikke afholdt åbent hus på grund af coronapandemien. Så alle sejl var sat til i år, hvor flyveklubberne og Lolland Falster Airport, som ligger ved Holeby, var klar til at vise frem. Klubberne arbejdede sammen om at vise flyveopvisninger, udstille og fremvise flyvemaskiner, svævefly og faldskærme. Der var mulighed for at blive fløjet rundt i helikopter, og forsvaret deltog også med to F-16 jagerfly. Faldskærmsklubben viste udspring, og Toldstyrelsen var også repræsenteret med køretøjer og scannere. De kraftige regnbyger udeblev og kom først senere på dagen. Dog var der lidt kraftig vind. Det var også muligt at se en dragster. Det var Legal Street Race, der stod bag det. Også veterankøretøjer og elbiler blev udstillet. I næste uge kan du se et længere indslag fra åbent hus arrangementet på Lolland Falster Airport. Nu skal vi kigge forbi Nykøbing Falster-revyen, der spiller i hallen. For i tirsdags, da skuespillerne havde takket af, blev de kaldt på scenen igen af Mickey Pless. Årsagen var, at man skulle fejre, at revyen havde fået to priser. Sæt jer lige ned, og I skal lige have hele revyholdet herinde igen. Begivenheden Revyernes Revy er aflyst i år, men det lille netmedie Copenhagen Culture har til gengæld valgt at give priser til revyerne i Danmark. Og Nykøbing Falster-revyen fik både en pris for bedste scenografi og også bedste skuespiller, som her bliver afsløret af Mickey Pless. Det var nemlig Carsten Jansford, som havde modtaget prisen som årets revyskuespiller. Men Mickey Pless havde mere i ærmet. Så var vi også nomineret til årets revy. Det blev vi så ikke. Men det var der to gamle kælling, eller to ældre kvinder. De stopper efter 15 år, og de er her i aften. Nej. Så jeg skal hylde dem, Bente Eskensen og Susanne. Ja, det var Dragsholm-revyen, som løb med titlen som årets revy, og netop som Mickey Pless siger, så var Bente Eskensen og Susanne Brøgning fra revyen netop i Nykøbing for at se den lokale revy. Og de kom på scenen også og fik en lille gave. Og nu troede de fleste, at der så ikke var flere overraskelser. Men Mickey Pless havde endnu en stor overraskelse i ærmet. I virkeligheden, så skal vi også uddele en pris til, eller faktisk en flise. For det er sådan, at vi har en tradition, dem, der er på så blev flisen rullet ind, og man var klar til afsløringen. Og denne flise går til en mand, som har betydet rigtig meget for Dansk Revy og for Nykøbing Falster Revy. Og derfor er det en meget stor glæde for Lone og jeg at give årets revyflise til Rasmus Krogsgaard.
Jamen, så står jeg her med Miki og Rasmus, og det er jo først og fremmest dig, Rasmus, det drejer sig om, for du har jo fået en fliser her i dag. Tillykke med det. Hvordan har du det med det? Jeg er meget overvældet og overrasket. Altså, det havde jeg bestemt ikke set komme. Og ham her, som kan finde på hvad som helst, han begyndte at dele nogle buketter ud til Carsten Jansford, som har vundet årets mandlige skuespiller på Copenhagen Culture for et par dage siden, og jeg tænkte, det var da skønt, og Bente Eskesen og Susanne Brønning fra Dragsholm fik priser, så tænkte jeg, det var da en dejlig måde at afslutte aften på, så jeg var klar til at gå ud af scenen. Så ruller idioten en tung vogn ind med en tung sten på. Jeg er meget glad og meget rørt og meget taknemmelig. Og det er jo dig, der har afgjort, at det er Rasmus, der skal have den, og det må jo være et tungt valg, du skal træffe, fordi det er jo, hvis man kigger tilbage i historien, jo, så er det jo mange store skuespillere, revydirektører og forskellige kendisser, der har modtaget den her revyflis gennem årene. Var det helt oplagt, det var Rasmus, der skulle have den i år? Ja, det var det, for det har egentlig undret mig gennem flere år, at han ikke har fået den, fordi han har haft sådan stor betydning for udviklingen af revyen hernede, fordi Rasmus har hele den musikalske side også og den tekniske side, og derfor kan han lave nogle ting, som man ikke har set i dansk revy før, blandt andet Gita Nørby-nummeret sidste år, eller i 19, hvor en sang kørte sammen med hendes stemme og sådan noget. Det har man jo ikke set i dansk revy, og det er jo en fornyelse af dansk revy. Og det har han haft en stor betydning for, ikke bare her, men i andre revyer også. Og når jeg så har gået og kigget på de der mange fliser, så har jeg tænkt, det er mærkeligt, at der ikke er en flise til Rasmus. Så det var helt oplagt, at han skulle have den. Han plejer ikke at tale så pænt om mig. Så jeg er helt i chok. Nej, men det er også kun i dag. Ej, du har jo gjort det godt i mange år, det må man sige. Og du har sikkert været heldig at få nogle gode tekster. Jeg ved ikke, hvor mange tekster du selv har været med i år, og måske helt skrevet eller haft indflydelse på. Men jeg husker i hvert fald en tekst for et par år siden. En tekst var det jo sådan set ikke, for du kommer ind med en iPad og beder publikum om nogle stikord. Og i løbet af ganske kort tid, så forfatter du hver aften en ny sang ud fra de stikord, de har givet. Og det er en, der står i hvert fald meget skarpt. Kan du selv huske, hvor svært det måske har været dengang at lave det? Jeg kan love dig, for jeg kan huske det. Jeg får allerede myrekryb af, at du overhovedet nævner det nummer, fordi det gav mig dårlige nerver en hel sommer. Men det var en udfordring. Det var sådan en... Jeg kan godt lide, når alting er totalt sådan timet og tilrettelagt, og man er virkelig forberedt på alt, når man går ind på scenen. Og det kan også nogle gange være en hemsko, fordi det fjerner noget af spontaniteten. Så jeg havde rigtig godt af at prøve at lave sådan et nummer, hvor jeg kom ind på scenen og ikke anede, hvad der skulle ske. Men Miki, nu kan jeg engang huske, om du selv har modtaget den her revyflise på noget tidspunkt. Ja. Og det gør jeg faktisk efter første år, jeg var her, så han er jo lidt bagud. Ja, lige på det punkt. Men ellers var du ikke bag. Nej, faktisk var Flemming så sød efter det første år, jeg var nede som kapelmester og giver mig den. Og jeg kan da selv huske, at jeg synes, det var en stor ting, fordi man ligger jo sammen med Grete Sønck og Kai Løvring og hvad hedder alle de der mennesker, som Voldemar Sørensen, som vi ikke har optrådt med, og Viggo Botthagen har vælget, men så ligger man jo også sammen med nogle af vores kollegaer, som vi står på scenen med i ny og næ og sådan noget, og det er jo det er en dejlig anerkendelse, det synes jeg i hvert fald dengang, og det har han også bare synes nu. Og der må være... Jeg synes det samme, ja. Der må være en forpligtelse så nu, hvor du har modtaget den her flis med og skal være med igen til næste år, men det ved jeg slet ikke, om I er nået til den snak endnu. Kan du løfte sløret lidt omkring det? Det kan jeg ikke løfte sløret for omkring. Jeg kan røbe, vi har kendt hinanden i utrolig mange år og har arbejdet sammen, siden vi var nogle små knægte i Ganløse-revyen. Så vi snakker der fremtidsplaner, men hvad de helt konkret går ud på, det er en hemmelighed. Men noget, der ligger sikkert, det er, at revyen rykker tilbage til teateret i Nykøbing til næste år. Ja, det er helt sikkert, og vi tager over 50 pladser ud af salen, fordi at vi synes ikke, folk skal sidde så tæt, som de har gjort. Så det gør vi. Og så prøver vi at flytte den her konstruktion, som vi har haft stor succes med i hallen, med at folk sidder med et afstand og sådan noget, det prøver vi at transformere til teateret. Og det er jeg helt sikker på at lykkes. Så folk kan komme til næste år, og stadigvæk have albuerum, så de ikke sidder som Silien Tønden. Ja, så vi er på teateret næste år, og vi glæder os til at komme hjem. Ikke? Ja. Og hvornår kan du så afsløre, hvem det er, der skal spille med revyen til næste år? Jamen, altså alle aftaler er indgået, og vi ved ikke helt, hvornår vi afslører det nu. En ting er sikkert, at vi afslører det ikke den sidste aften, som Flemming har gjort, og det gør vi ikke, fordi at, jeg synes, at det er ligesom afslutningen på det her år, og der står nogle spillere, som måske skal være her igen, og så skal vi ligesom sige, at det var den sæson, det gik godt, og så måske en uges tid efter, så visker vi tavlen hen, og så præsenterer vi næste års revyhold. Og det er jo helt sikkert, at du vil være at finde på scenen, og i hvert fald som kapelmester. Og nu vil du så ikke sige, om du skal være med til næste år, men du kan jo bare nøjes med at nikke eller ryste på hovedet. Man ved det ikke. Man ved det ikke. Nej, jeg ved det ikke. Nå, jamen, det er jo kun aftalen, der er indgået. Men, ja. Men I skal i hvert fald have mange tak, og endnu en gang stort tillykke til dig, Rasmus, med årets revyflise her i Nykøbing Falster. Tusind tak.
Lørdag den 7. august afviklede Nykøbing Falster Brandmuseum veteranrally. Alle biler over en vis alder kunne deltage. Også motorcykler, og der var mange, der var tilmeldt. For sidste år blev arrangementet aflyst på grund af coronavirus. Man kørte fra morgenstunden om lørdagen, og om eftermiddagen, da man var nået i mål, var der hygge og fest på Brandmuseet i Ventersgade i Nykøbing. Der blev serveret pattegris og grillpølser, og så var det tid til præmieoverrækkelse. Men inden da nåede vi at fange næstformanden for Brandmuseet for at høre, hvor mange gange man tidligere har arrangeret veteranrally. Det har vi gjort nu. Første gang vi gjorde det, det var i forbindelse med Nykøbing Kommunes 700-års jubilæum. Så vi er tilbage til 1989. Og der kørte vi hver år i en 7-8 år. Jeg tør ikke lige lade kugle på blokken. Men så kom det nogle brandfolk op fra Vi op på Dragsholm. Og så lavede vi samarbejde med dem, at vi kører det ene år, de kører så det næste år, så vi skifter sådan andet. De har væsentligt flere brandbiler, end vi har, men til gengæld har vi mange personbiler, og vi har også en del motorcykler og sådan noget. Som i år har vi været 63 enheder, der har været til start. Og vi startede, at klokken var 10:30, og så er de startet med sådan lige knap 1,5 minutters ophold imellem der. Og de er så kørt op over Midtfalster og stod deroppe i transportcenteret deroppe i Nørrealsløb, hvor der var frokostpause. Og så undervejs er det jo nogle hemmelige tidskontroller og sådan noget, hvor der står et skilt, og så skal man ikke have skrevet på sit kort, om man føler den der tid. Man kører jo med en gennemsnitshastighed af 30 km i timen, og det koster for meget at køre for stærkt. Det er næsten det. Jeg er lige ved at sige, at det er en af de sværeste opgaver, det er nøjes med at køre 30 km i timen. Men sådan er det. Og så holder de pause derop, og så er de kørt af Østfalster hjem. Og er nu tilbage her til Brandmuseet, når klokken de sidste, de kom her for at opleve kvart i fire eller sådan noget lignende. Og der har så været nogle uger, der har det været nogle opgaver på vejen. Et op i Nørrealsløv, og vi har lige haft det her, og der var nogle spørgsmål, man skal svare på. Og vi er sådan meget, vi er lidt primitive, så det skal ikke, du kan ikke tage din... Du kan ikke tage din mobiltelefon op og finde det der. Det er sådan noget med, eksempelvis til sidst af det, der var noget med, hvor mange af Brandmuseets biler, der er registreret med nummerpladsen. Sådan nogle simple spørgsmål. Og det er sådan, det foregår. Og så skal vi så have noget præmieoverrækning til nu om lidt. Og der er en første præmie til motorcykelholdet. Det er, at de er ikke så mange, så der er kun én præmie. Men de andre er, at der er tre præmier, som første, anden og tredje præmier. Og det er præmier, der er sponsorer af byens forretningsliv eller lige her omkring. Og sådan, så på den måde, så får de nummer hjem, dem der vinder. Og i øjeblikket, der sætter officials, de sætter så og taler point sammen og ordner tiger, og sådan så det går professionelt til, når vi sådan på den måde. Men det er jo ikke mere professionelt, end det er sjov og hygge. Og når så de er færdige, de har fået deres præmier, så er der fællespisende her med en helt stik patgris, som vi skal have. Og vi er 110 til spisning. Så det har været en rigtig god dag. Og solen har jo skinnet lige fra morgenstunden og sådan noget. Så i dag har været en rigtig god dag, også for Brandmuseet her. Det er så sket det, at på grund af den der virus, som vi alle sammen kender som corona, der blev det afløst sidste år. Der skulle det have været her. Men vi har så været, også fordi vi er gode venner med dem, så vi har skubbet det hele et år. Så vi kører igen om 2 år. Til næste år, så kører vi til Vi. Så er det deroppe, det foregår. Og så om 2 år, så laver vi det her i Nykøbing igen. Så det er et større arbejde, men når så det går godt, så er det lønnen i sig selv. Så det har været en rigtig god dag i dag. Og så var det tid til uddeling af præmier i de forskellige kategorier. Det er en rigtig stor. Vejret viste sig fra sin bedste side under veteranrallyet, og først senere på dagen kom regnen, hvor man sad tørt og godt på Brandmuseet. Brandmuseet i Nykøbing indeholder for øvrigt, udover brandbiler og gamle uniformer, også et fotomuseum, et frisørmuseum og et radiomuseum. Og alle museerne har åbent mandag til fredag fra kl. 11 til 15 og lørdag fra kl. 10 til 12. Fra fredag den 30. juli til onsdag den 4. august blev der afviklet hajkutter, regatta og festival i Nysted.
Her er vi med lørdag, hvor Saxkøbingen Tamburkorps gik gennem byen. Der var også dans på havnen og musik i opstillede telte, og generelt en rigtig god stemning på havnen, på trods af den kraftige blæst. Vi talte med formanden for arrangementet. En haikudo-festival, den indebærer faktisk en masse hårdt arbejde. Og gudskelov er der så mange søde frivillige og folk med kræfter og interesser i skibe, så det plejer at køre ganske glimrende. Og efterhånden har vi det jo på rutinen, eftersom det er den 12. haikudo-regatta og festival, vi laver. Startende op i vores jubilæumsår 2009, hvor Nysted Købstad havde 600 års jubilæum. Der startede vi. Vi kunne selvfølgelig ikke gennemføre det i 2020, på grund af, at der var det der sådan, corona, som vi jo alle sammen har været, haft hængende over vores hoveder. Og relativt sent, kan man sige, faktisk først sådan lige i maj måned, hvor vi fik, der lukkede vi øjnene, så sagde vi, nu kører vi. Fordi det så rimelig lyst ud, og vi tænkte, det kan godt lade sig gøre. Men vi var også ligesom nødt til at have grønt lys fra vores samarbejdspartner Hansesæl i Rostock, om de også ville gennemføre Haikudo-regattaen. Fordi der var jo stadigvæk nogle restriktioner, kunne skibene komme, og hvad ved jeg. Og det er ikke overstået endnu, fordi nogen her på det sidste har så også måttet melde afbud. Netop fordi, at der er jo så stigende smittetal, og der er restriktioner for imellem landene og sådan nogle ting. Så jeg får sådan set nye lister næsten hver eneste dag, og det er sådan lidt frustrerende. Så stadigvæk op i luften, vi ved ikke, hvor mange skibe der kommer, men skibe kommer der. Det er måske ikke de skibe, som vi lige har regnet med. Der er også et par, der har haft noget motorproblemer undervejs. Så er der så til gengæld kommet en, som der mente, han ikke kunne komme på grund af det hårde vejr, som vi selvfølgelig har haft inden for de sidste dage. Selvom man kan så sige, at hele juli måned har egentlig været fantastisk. Og så lige pludselig, ja, så vender det bare helt. Men det er jo ikke første gang, vi prøver det. Og det bliver nok heller ikke sidste gang. Men vi bliver her, og der vil være nogen, som siger hovsa-løsninger. Og det er der ikke noget at gøre ved. Men vi kører programmet igennem så godt, som vi nu kan. Og vi håber bare på mange tilskuere. En haikutter, det er faktisk en gammel dansk fiskekutter, som der har blevet, man startede med at lave den, faktisk allerede i slutningen af 1880'erne. Og det er faktisk en skibsbygger, der hed Bengtsson i Nykøbing, der har konstrueret den haikutter. Der er rigtig mange af dem, der er lavet i Esbjerg. Men de blev kaldt hajer, og det er faktisk sådan et øgenavn til dem, eller et kælenavn, om du vil. Fordi de ligger sådan, når de sejler i vandet, så ligger de ligesom en haj, der pløjer gennem bølgerne. Og de var meget hurtige. De var først på fangststederne, og så var de også i land igen hurtigt og fik solgt deres fangst. Så derfor de andre fiskekutter kaldte dem hajerne. Derfor hedder det en haikutter, og det spørger alle om. Og vi får det samme spørgsmål hver eneste år. Vi har det egentlig stående sådan, vi har nogle dækservietter. Vi har ikke lagt dem frem i år endnu. Måske, fordi det kræver også, at vi hele tiden skal spritte af og tage dem op og sådan nogle ting. For det vi har jo også været nødt til at, i år i hvert fald, at have sprit alle steder. Og vi har også været så heldige, at vi har fået sponsoreret de ting. Fordi det er jo ekstra udgifter, kan man så sige, ikke? Som der sandsynligvis nok er kommet for at blive. Så det har vi været nødt til. Så det er alle steder, som man skal kigge efter det og huske det. Og vi tager selvfølgelig også hensyn til alle de restriktioner, der er af folk, når de er inde, i hvert fald her i dag, for det er den sidste dag i morgen, så skal vi jo så kontrollere, at folk har deres coronapas og dit og dat. Ikke ude i det fri, og i morgen bliver der så givet lidt mere los af det der med de 1000 mennesker. Men det meste er jo udendørs, så det er ikke sådan, at vi er bange på nogen måde. Og vi laver sådan ligesom her i Kneipen, der har vi sådan ligesom 20 startet lidt i går, og det gik efter al forventning, og alle var enige, og den ene huskede den anden på, at nu skulle de gøre det, og nu skulle de gøre det, så der var overhovedet ikke nogen problemer, og det regner vi heller ikke med. Vi plejer at få løb meget fredeligt og i godt humør. Ja, altså man kan jo godt sige, altså det er jo, vi har jo, der festivalen har vi jo lavet, så vi fester op til kapsalasen, kan man sige, ikke? Så det er jo selvfølgelig højdepunktet, hvor de bliver sendt afsted onsdag morgen mellem 9 og 10, hvor man så kommer busser fra
fra Rostov, som vi så får bragt her til nogle busser og så sat af, og så bliver de så læsset ombord på skibene. Og forhåbentlig er alle dem, som der skal nu have gæster med, til stede i Nysted, for ellers så har vi jo lidt et problem, eller så skal de jo så, hvad her det i hvert fald, fra tysk side afmeldes, og så har vi selvfølgelig også nogle danske gæster, der skal med. Og da der var sådan ret hurtigt udsolgt, så har vi ikke så mange gæster, som vi egentlig plejer at have. Men det er jo også i takt med, at der er nogle af bådene, der ikke kan sejle med gæster, fordi der er også nogle restriktioner i Tyskland. Man er ved at lave om på reglerne, hvor mange gæstesejl, eller gæster, man må have med på de der åbne både. Så der kommer nogle nye regler forhåbentlig, og de ligger lidt midt i nogle forhandlinger, så det er lidt svært at sige. Så lige nu, der lukker vi bare øjnene og håber på det bedste, kan man så sige. Ikke? Og de lover jo vind og ja, en hulens masse ulykker, og forløbig så har jeg fået et nødbyrå, for det mit telt kan ikke stå der, så jeg kan jo ikke sætte og holde på det på den her måde. Det er jo fuldstændig lidt umuligt. Så jeg er lidt i fri luft, og det kan man nok også se, for det er vildt dernede på havnen lige nu. Men vi har sendt det første skib afsted. Der var kun 4, der meldte afbud, altså var skibet fuldt booket, selvom det er blæsvejr. Og det synes jeg er meget godt gået. Ja. Men der er jo nogen, der ikke er søstærke. Ej, heller er jeg. Men jeg synes, det er fint at se på. Det vil jeg så sige. Krølle Charles er død. Krølle Charles, Krølle Charles. I onsdags om morgenen var det hele så slut. De tilmeldte hajkutterbåde sejlede fra Nysted Havn i regatta mod Warnemünde i Tyskland. Nu skal vi møde Kirsten Sigård, som sidste mandag underholdt på torvet i Nykøbing ved Sommersang på torvet. Sommersang på torvet i Nykøbing startede sidste år i august som et plaster på såret, da Nykøbing Falster-revyen ikke kunne spille på grund af coronavirus. Og igen i år er det lykkedes Miki Ples sammen med Guldborgsund Kommune og vores Nykøbing at stable Sommersang på benene 4 aftener i august. Det hele startede i mandags, hvor det altså var Kirsten Sigård, som var solist. Jamen, det er jo altid hyggeligt at være i Nykøbing. Jeg har jo været gift med en hernede fra, så jeg er jo kommet her rigtig meget. Og det er også dejligt at få lov til at komme ud og synge igen. Så jeg er lige blevet færdig med at lave revy i Rødvig. Så det var rigtig dejligt at komme ud og få støvet repertoireet af igen. Ja, for nu har der været nedlukket i en lang periode, hvor du sikkert heller ikke har kunne komme ud og synge ret meget jo her på grund af coronaen. Men netop du siger, at du har jo din fortid også i Nykøbing, og du har jo også været med i Nykøbing-revyen for mange år siden. Jeg har været med både i 90 og 97 her på teateret. Jeg var en gang under Flemming Krøll og en gang under Kjeld og Hilda. Så det har været rigtigt. Kan du huske noget fra den gang, nogle af dine roller, eller hvordan det var at spille med? Altså, den sang, som jeg indledte med, den er hernede fra. Den blev skrevet til mig af Gunnar Gersten og Henrik Krogsgaard. Så den har jeg så haft støvet af her, også i den revy, jeg har lavet nu her. Så det er, den handler jo om mig, og den handler om, at man skal gribe de chancer, man får. Og man ved aldrig, om man får nogen andre livet. Man får ikke nogen revanche i livet, så det er bare om at leve det fuldt ud. Og dengang, der tænker jeg, der var det vel sådan forholdsvis nyt for dig at spille revy. Nu har du jo gjort det mange gange siden da, men hvor havde du din debut som revyskuespiller? Jeg havde faktisk min revydebut hernede i 1990. Jeg havde lige lavet lidt cabaret i Slemminge, tror jeg, i 88. Men ellers så var det hernede, som jeg startede. Og ellers er der mange, der husker dig både med sange af Edith Piaf, men nok også specielt tilbage i 80'erne med Melodi Grand Prix sammen med Søren. Og hvem hun træder ind, hej det gjorde du, og straks var regnen væk, i hvert fald ville det tænde. Se det, der går vandet på, det er det, der kommer til livet. Jeg
har jo fået lov til at lave så mange forskellige ting. Altså netop teater og pjaf har været vendepunkt for mig, fra at 7 år med, med Grand Prix, ikke? Og så med pjaf. Det ændrede, det var sådan, så blev nogle grupper, der sagde, det er hende fra Grand Prix, og det andre sagde, det er hende med pjaf, ikke? Så det har været, så kommet Swing Sisters til, også med Liselotte Nordrup og Kirsten Fabel. Og vi har jo så eksisteret siden 92, og tager stadigvæk ud, når vi kan få lov til at optræde med vores swing-musik. Det er også dejligt. Så har jeg lavet, jeg har lavet Patsy Cline Country, og jeg har... her til jul, der skal jeg ud med Paul Potts, som jeg lavede en duet med også i 2011 på min juleplade. Og nu skal jeg så være med ham på turné her i december. Og hvordan er det at optræde sammen med ham? Altså, jeg var i Abbey Road-studiet over i London sammen med ham, og så Gilbert O'Sullivan, der jeg skulle lave de her to duetter. Og Paul Potts, han kravlede rundt langs panelerne. Jeg tror, han var lidt kvindeforskrækket på det tidspunkt. Jeg ved ikke, om det blev bedre, det håber jeg. Og ellers så bliver det en lang turné. Men han var meget... Jeg var nødt til at sige til ham, jeg bider ikke, og vi er nødt til at få nogle gode billeder i klassen. Så jeg synes, det er en fantastisk sang, vi har lavet. Og jeg glæder mig til, at vi skal lave den så langt. Og ellers så tager du så ud og synger som... sådan et arrangement her for eksempel. Ja, ja. Og hvordan ser din kommende så fremtid ud her, hvor efterhånden der er ved at være åbnet op for mange ting? Jamen altså, jeg skal også smutte til Grønland og synge, og så har jeg den der juleturné, og januar og februar, der er jeg så rundt med Dansk Slagerparade. Og det er jo så også de her 20 koncerter og sådan noget, ikke? Så der kommer jeg nok herned igen. Og så ellers er det sådan nogle løse ting, som... Ja, dejligt. Jeg skal ikke klage. Jeg kan høre, du har fået mange ting at se til igen her efter nedlukningen. Du skal have mange tak, for at du lige kunne tage dig tid til at tale med os. Jamen, det var så hyggeligt at tale med jer. Så rigtig fortsat god sommer til jer. Du kan allerede nu glæde dig til senere på året og høre mere her i TVM med Kirsten Siggaard og Sommersang på Torvet. Og Sommersang fortsætter hver mandag i august måned. Her til aften har Trine Gadeberg optrådt. Fredag og lørdag den 6. og 7. august blev der igen afholdt Vigmand Festival lidt syd for Nykøbing. Det er andet år i træk, at den lokale musiker Danny Wigman satser sin opsparing med en festival. I år er den udvidet til 2 dage, og op til festivalen har det knebet lidt med billetsalget. Fredag middag gik arrangøren selv på scenen og bød velkommen. God formiddag er det jo næsten. Det er faktisk lige før det eftermiddag. Jeg skal lige helt herud. Jeg kunne godt have tænkt mig, at der var 5.000 mennesker. Men jeg er meget glad for jer, der er kommet. Så tak for det. Altså, stemningen er god, jo. Ikke? Og det kører, nu der er rock, det kører. Så, men altså, billetter kunne vi jo godt tænke os, der var så lidt flere af, ikke? Så, vi er under nul i forhold til indtjening, men altså, vi er glade folk, og se, bare kig, det spiller. Så det tænker jeg, det er fint. Hvad er det nyeste ved årets festival i forhold til sidste år? Jamen, det er, at vi kører 2 dage. Vi har camping. Og vi udvider hele tiden. Til næste år kommer der måske nogle små kunstprojekter og et eller andet, hvad ved jeg. Vi forsøger at skrue lidt, sådan, så det bliver sjovere og sjovere at komme til Vigmand Festival, tænker jeg. Hvad er det for nogle kunster, man kan se i år? Ja, der kan man se, der er mange. Det er alt lige fra bluesrock til dejlig blød pop, til synge med musik, til god gammeldags blues, til country, til traditionel folk, der er det hele. Hvad er det for noget med en t-shirt, I er i gang med at prøve at sælge? Ja, det ved jeg ikke. Det var en tosset idé, men jeg ved ikke rigtig, om den virker. Men alle musikere skulle skrive deres autograf, og så har jeg sat den til auktion. Lige nu er vi på 300 kroner, der bliver den lidt mere værd. Jeg synes ikke, der sker noget, men det gør der nok lidt senere, når de har fået lidt fadøl.
Har der været nogle udfordringer i forhold til coronarestriktioner og vind og regn og det hele? Nej, udfordringen på den måde, at jeg har haft svært ved at sælge billetter, fordi folk jo skal alt muligt. Og fordi hvis det så så ud, som om det blev dårligt vejr, så køber folk jo ikke billetter. Men nu har vi solskin, så der er også nogen, der har købt billetter i dag, så det er sådan set godt nok. Så vi satser på, vejret også bliver godt i morgen? Ja, selvfølgelig gør det det. Det har jeg bestilt, det har jeg aftalt med om det op. Og så gik de forskellige bands på i en Lindstrøm i løbet af fredagen og lørdagen. Inden jeg går i gang, er jeg simpelthen nødt til lige at påtale, hvor fantastisk det er at stå på sådan en scene her. Oven på det her sidste halvandet år med corona og pis og lort. Det er så fantastisk, og jeg er mega glad for, at det her arrangement endnu en gang kan komme op og stå. Og jeg er glad for, at I er kommet og har købt billet. Hvis man tog et øjeblik, dykket ned i minderne. Er der mere, du vil have? Jeg holder ved din dør i en hvid Lamborghini. Værmæssigt blev det en blandet gang bolsjer. I løbet af fredagen kom der nogle voldsomme byger. Lørdagen startede godt, men i løbet af eftermiddagen kom der også en slem gang regn. På et senere tidspunkt vil vi vise mere fra Vigman Festival 2021. Mange husker nok stadigvæk den store middelalderfestival i Nysted hver sommer. Den lukkede for nogle år siden, og sidste år var der coronakrise. Men i år startede man stille op igen med et middelaldermarked i centrum af byen. Altså man kan sige, at det vi laver ligner noget af det, vi lavede i gamle dage. Men det er altså en ny forening, og det er flyttet ind på en anden lokation. Vi står nu ved Nysted Kirke og på Gammeltorv i Nysted. Og det er jo noget af en forskel i forhold til at være på Kalkværksgrunden. Her der er vi 80 middelalderfolk og 50 frivillige, og i jeg skal sige, gamle dage, i den gamle foreningstid, der var der 300 middelalderfolk, og der var ca. 100 frivillige. Vi har kunne reducere antallet af frivillige, fordi vi har fri entré, så vi behøver ikke at have folk siddende i entréen og tage mod penge og række armbånd ud, som vi gjorde i gamle dage. Så nu går man ind fra gaden, og det er der mange, der har gjort her i de sidste par dage her. Men det er positivt, det. Danmark udviklede sig meget under middelalderen, som strækker sig fra år 2000 og helt frem til 1530'erne. Det er middelalderen bredt set. Altså, vi har for eksempel vores kampgruppe hernede. Det repræsenterer 1420'erne. Og så har vi nogen, der går helt tilbage omkring 1100. Så det er sådan den danske forståelse af middelalder fra midten af 1000-tallet og så op omkring reformationen. Ja, mit navn det er faktisk helt tilbage i tiden, så hedder jeg Lars Knivstikker. Og ja, det skyldes jo lidt, at jeg havde så mange knive altid, så de mente. Det var en grund til, at man skulle have så mange knive, det ville være for at stikke. Men det er faktisk fordi, jeg laver meget lederarbejde og pile. Og jeg har faktisk lige været over hos ildsmeden over på den anden side og få ham til at lave mig en jagtspids, som jeg er ved at gøre klar til at montere på en pil til en langbue, hvor der er forstærkninger i. Nogle ekstra dyre gode pile, som man brugte meget tid på at lave. Så den skal jeg have monteret her. Det her brugte man blandt andet til, når man var i krig med skibe, til at flække sejlene. Kunne man ramme tovene, så var det også fint, så kunne du skære dem over, så de faldt ned. Men mest af alt til at flække sejlene, så de ikke kunne sejle. Og når de ikke kunne sejle, og var ikke kunne manøvrere, så
så var det nemmere at angribe dem og vinde. Jamen altså, der sker jo rigtig mange ting hernede. Der er jo arbejdende værksteder, der er smede, der er farvning. Vi har jo et vores meget aktive pandekagebod og en fantastisk levende køkken, hvor man kan spise og drikke og få alt godt til gaden. Og så er der jo nogle fantastiske musikere, blandt andet en svensk gruppe, som hedder Rebespil og Krukkesang, som er meget sjove og underholdende. Middelaldermarkedet i Nysted strakte sig over 3 dage fra fredag den 6. august til og med søndag den 8. Hvis man ikke har været på et middelaldermarked før, så er det jo noget helt nyt. Og så er der jo mange gode varer her. Der er håndværk, der er også en nem løsning, hvor man kan købe et træsvær til knægten eller pigen. Noget legetøj, altså, som man også havde i middelalderen. Der kan være brokadetøj, der kan være flotte varer, altså lertøj osv. Der er forskellige produkter, som man vil have i middelalderen på et marked. I løbet af de 3 dage, at middelaldermarkedet fandt sted, var der et bredt program, blandt andet med kæmpende krigere på torvet. Selve middelaldermarkedet var blevet døbt byernes kamp, og det var fordi, at de lokale byer også skulle dyste mod hinanden. Det foregik ved, at de deltagende krigere repræsenterede de lokale byer, Sakskøbing mod Nysted og Nykøbing mod Maribo. Og søndag var der finale, og det var Nysted, som vandt. På trods af det lidt blæsende og våde vejr på det seneste, var Nysted middelaldermarked forskånet for regn. Jamen altså, i går havde vi jo en fremragende start på dagen, det vil sige, at vi startede kl. 18. Og der var det jo ret godt vejr, det blæste lidt, men regnen kom først, da vi havde lukket. Og i dag har det bare været høj sol og fantastisk vejr, og det vælter også ind med mennesker. Det er faktisk ret overvældende. Vi er langt over 1000 nu, altså langt over 1000. Så. Og vi regner der med et eller andet sted mellem 2.000 og 3.000 på nuværende tidspunkt, at vi kan nå her i weekenden. Altså det tror jeg ikke bliver svært. Vi er jo nede på Nysted Middelaldermarked, nede ved kirken, så vi bedre omgivelser, og vi skal ned og smage den gode mad. Så nu skal vi til at bestille. Kom hid, og Guds fred. Bag middelaldermarkedet i Nysted stod en masse lokale sponsorer og Guldborgsund Kommune. Og allerede nu er der mange, der glæder sig til næste år, hvor der forhåbentlig kommer et marked igen. Og nu skal vi til lidt korte nyhedsindslag. Tidligere på året kunne vi berette om, at Nykøbing Falster-revyen havde fået nogle venner. En forening, der var blevet stiftet med navnet Revyens Venner. Den skulle samle penge ind til støtte for revyen, som var hårdt ramt, ikke mindst på grund af nedlukningen på grund af corona sidste år. Nu er foreningen klar med deres første arrangement, som finder sted på søndag. Og vi fangede revydirektør Miki Ples og John Monson fra Revyens Venner for at høre, hvad det går ud på. Det går ud på, at vi laver et bankospil med gevinster ud fra forskellige forretninger i Nykøbing og Sakskøbing og alle mulige steder. Så kan København, tror jeg også. København? Ja, tror jeg også. Ja. Og Revyens Venner har valgt, at nogle af pengene skal gå til det lokale arrangement Stafet for Livet, som finder sted her i den kommende weekend, som samler penge ind til Kræftens Bekæmpelse. Så man støtter både Revyens Venner, og man støtter Stafet for Livet. Ja. Revybanko-arrangementet finder sted nu på søndag den 15. august, og alle kan deltage, så man behøver ikke engang at være medlem af Revyens Venner. Og man kan købe billetter på revykontoret, ikke? På revykontoret, og så kan man købe på det, der hedder Place to Book, som er der, hvor man, som det bookingsystem, der kører det. Der kan man købe billetter, og det kan man gøre nu. Det kan man gøre nu, ja. Og så det kan man gøre lige indtil dagen. Ja. Ja. Skal man have coronapas med? Nej, det skal man ikke. Det er jo slut nu. Så man behøver ikke tage sit coronapas med, bare man har sit gode humør med. Ja, det er det bedste. Ja. Og det er som sagt på søndag kl. 14, at der er revybanko i Nykøbinghallen. Torsdag i sidste uge var der premiere på Spillemand på en tagryg i Hylddalen i Maribo. Vi var forbi dagen før premieren. Så står vi i Hylddalen i Maribo, stadigvæk heldigvis i tørvejr. Vi har de sidste afgørende prøver på Spillemand på en tagryg. Musical, som vi har premiere på torsdag. Jeg spiller Lasse Wolf, slagteren, som kommer lidt i kamoulage med den unge fyr der, fordi vi vil have den samme kvinde. Men hvordan det går? Ja, skal vi afsløre noget? Det skal vi ikke afsløre nu. Nej, det skal vi ikke, men det er vores beef. Ja. Vi elsker den samme kvinde, det vil sige, slagteren vil købe hende, men jeg elsker hende. Af hjertet. Ja, så sejrer kærligheden, eller sejrer traditionerne. Det er jo et stykke, der handler meget om traditioner. Ja. En klassisk musical, som har været sat op over hele verden i flere hundrede tusind
forestillinger. Og som Nørregade Teater i Maribo nu kaster sig ud. Under prøverne holdt det tørvejr, og ved premieren i torsdags blev regnen også væk. Til gengæld kom der en kraftig byge 40 minutter inde i forestillingen i fredags. Det var så voldsomt, at forestillingen måtte aflyses, og publikum fik tilbudt nye pladser. Jeg tror, vi er en 10-12. Altså, jeg ved, på scenen er der jo i hvert fald 30-35 over 40 med. Og et stort orkester. Ja. 10 mand. Okay. 10 mand stort orkester. Ja. Det er festligt, det er rørende, det er spændende, det er en evig aktuel historie. Om menneskelig forfølgelse. Ja. Og overlevelse. Med det skønneste musik. Ja, virkelig. Forestillingen Spillemand på en tagryg i Maribo har fået rigtig flotte anmeldelser, og den spiller også i den kommende weekend. Så er høsten i gang på Lolland og Falster. Den har været udfordret af det kraftige regnvejr, der har været i de senere dage. Det gør, at kornet bliver slået ned og er væsentligt mere vådt, så det skal i tørreri, før det kan komme på lager. Her er vi på Midt-Lolland ved Hillested, hvor høstmaskinerne har travlt. Og dermed slutter vi TVM-nyhederne for i dag og fortsætter med Maribo Jazz 2021. Are crooning songs soft and low. You needn't tell me, boy, because I know. When it's sleepy time down south, oh, the soft wind blowing through those pine wood trees. The folks down there like a life of ease. My old mother, she's on her knees. Sleepy town down south. Steamboats up the river, they're coming and they're going, splashing the night away. You'll hear that banjo ringing, and people are all singing, and they dance till the break of day. Dear old Southland, with your dreamy songs, you take me back where I belong. It's right here in Mr. Stan's arms when it's sleepy time down south. Thank you.
Mange tak. When it's sleepy time down south, vi fortsätter med en sang komponerad av pianisten som spelade med Louis Armstrong i hans den är lite glapp i den här. I hans Hot 7 band på i slutningen av tyvorna och i starten av tralvorna. Earl Hines, han skrev en sång som heter Don't Forget Our Monday Date. Thank you.
Med billeder fra Gedser Marina og det gamle feriecenter slutter vi denne udsendelse af. Vi er tilbage igen på onsdag kl. 22 med mere lokalstof fra Lolland og Falster. Tak for nu og på gensyn.